Velkommen til MarketTimer.dk. Det er søndag den 23. 8. Klokken er ved at være 21, og det er tid til lige at lave en lille gennemgang af de nordiske markeder og lidt omkring resten af verden, især efter den seneste tids turbulente forhold på aktiemarkederne. Jeg tror ikke, at det er gået nogens næse forbi, at det har været nogle forholdsvis negativt prægede uger, og da jeg lavede min markedsvideo her for et par uger siden, så sagde jeg, at der nok i hvert fald var en 6-7 uger tilbage, hvor vi kunne forvente, at investorerne mere ledte efter undskyldninger for at sælge, end efter undskyldninger for at købe. Og der har så været nogle undskyldninger på markedet, i hvert fald nogle, som man har samlet op som investorer rundt omkring i verden. Og det er primært kommet fra Kina, det er kommet fra Asien meget af det hvor der begynder at være nogle øh, ret store usikkerheder omkring blandt andet, hvordan Kinas væksttal ser ud. Og øh, det er klart, at det udmyndter sig, der har været devalueringer i Kina osv. Og, og, og det er ikke nødvendigvis dårligt alt det, der kommer derude fra, men der er meget af det, der kommer, som øh, forårsager usikkerhed. Og hvis der er noget, investorerne på verdensmarkederne ikke bryder sig om, så er det usikkerhed, og så er der sådan en tendens til så hellere at sælge og se, hvad der sker. Og det kan man se på mange måder. Man kan se det på priserne på, på, på aktierne, men man kan også se det på optionspriserne, de put-optioner, som man bruger, eller kan bruge til at forsikre sig selv med mod, mod kursfald. De stiger voldsomt i pris, når vi har markeder som det her. Man kan se det er vix index det her såkaldte frygtens indeks, som der nogle gange er meget snak om. Det har dog ikke været så meget nævnt nu her den seneste tid, men nok primært fordi uroen stammer fra Asien og ikke fra USA, for der plejer vi især at se VIX-tallene, de tortner op, eller VIX-indekset tortner op, når at, at der er den mindste utryghed i markedet. Det skærmbillede, som I kan se, jeg bruger her i dag øh, til gennemgang, er en lille smule anderledes, end det er så øh, Jeg har mine såkaldte weak waves heroppe, som, øh, som jeg bruger øh, i et par forskellige øh, indstillinger til, og, øh, til at vurdere den cyklus, øh, vi er i i markedet, lige pt. Øh, der er en kort på 10 perioder og en lang på på 30 heroppe. Til dem af der lige sidder og tænker, at I ikke har noget i jeres indikatorpakke, der hedder weak waves, så er det fordi, det er en lille matematiske ting, som jeg selv har strikket sammen ved hjælp af, af et par stykker og øh, et par stykker til at hjælpe mig og, øh, og derfor er den ikke lige sådan at, at finde normalt men de, den minder i princippet en del omkring øh, enten stochastics eller RSI eller, så, så det er ikke fordi det er så langt fra det det er sådan til at finde ud af ikke så meget hvad trenden er men generelt hvor vi er henne i øh, de forskellige cyklusser. Farverne her, som jeg her hernede, er nok lidt uvandte for jer også, men det er fordi, jeg roder øh, en del for tiden med nogle statistiske værktøjer, som jeg bruger både til min day trading, men også til timingen af mine øh, normale investeringer. Og det er øh, nogle statistiske værktøjer, som, som øh, jamen jeg har faktisk eksperimenteret lidt med dem i et par år efterhånden, men det er sådan, at vi har fundet en form, hvor at jeg prøver at indikere, om man i de cykluser, man er i i markedet, er i en generelt øh, overkøbt eller oversolgt, situation Ikke så meget i forhold til tidligere tiders priser, men mere i forhold til den generelle cyklus i markedet. Og øh, jeg skal nok komme mere ind på den i kommende videoer, og, øh, men jeg vil bare lige prøve at vise den i dag, fordi den viser et meget godt billede af øh, det, vi ser i markedet lige nu. Der har været meget optur, og, og så begynder der at komme noget, noget sælgerpres, og det kan man faktisk se i de her modeller. Så lad mig prøve at vise jer det undervejs. Det allerførste, vi ser her, det er C20 cap. Og øh, som I kan se, så har vi jo, og det ved I jo alle sammen, vi har haft en del fald. Vi sluttede fredagen her i 9.63, lige over 9.63, og det betyder altså, at vi øh, har taget gevinsterne tilbage, eller gevinsterne er blevet taget øh, fra markedet igen, svarende tilbage til omkring midt i marts. Det er faktisk ikke så slemt, hvis vi sammenligner med de andre markeder omkring os, hvor øh, i Sverige og Norge, er det i store træk hele årets gevinster, der er væk, der har vi altså stadigvæk lidt at give af. De kan selvfølgelig hurtigt forsvinde hurtigt. De kan selvfølgelig forsvinde hurtigt, skulle jeg altså sige. Øh, hvis vi bryder øh, det her støtteniveau, så kan vi ret hurtigt øh, rejse derned af. Det, som vi kan se her på vores DAO's chart er, at øh, vi faktisk flere gange har stødt på nogle niveauer, hvor vi i forhold til den cyklusmarked, der er i, ligger i nogle meget høje niveauer. Og det fortæller os, og, og har fortalt mig de seneste uger, at det, det var ikke fordi, det er nødvendigt, vi sagde, at det var tid til at sælge alt, men det var i hvert fald ikke tid til at købe op. Så derfor så øh, har jeg været kontant i nogle uger nu, i det at jeg ikke rigtig har kunne finde nogen kandidater, som sådan var optimale. Det er jo på dagschartet det her, på ugechartet ser vi det her, at vi har været øh, heroppe i, hvad har det været? Det har været i april måned, og så igen her i juli måned, der var vi i et ekstremt højt niveau på, på ugechartet. og da vi så ser, at vores week waves heroppe, de begynder at pege nedad, så fortæller det mig, at det her det er et, et relativt uheldigt scenarie at begynde at, at investere i, øh, især hvis man sådan er kortsigtet. Der kan sagtens argumenteres for, at man kan finde gode aktier, som, som kan stige en masse, men, øh, men jeg prøver så vidt muligt at time det således. I kan se heroppe, at vi får, øh, får investeret på de her cyklusbunde som der er og dem er der rigelig mulighed af misser man den ene, jamen, så skal der nok komme en mere den mest oplagte her er i oktober sidste år øh, hvor vi netop fik en, en fantastisk vending og så ellers har haft rigtig meget optur derefter så øh, det her det er noget som, som vi kommer til at, øh, at se formentlig en del øh, fra min hånd øh, og jeg, som sagt så skal jeg nok forklare lidt nærmere hvad det er den her den, den gør i dag kan I bare lige se det i praksis hvis vi kigger på vores HOS og vores fh indeks så skal jeg lige sige allerførst, at øh, denne her version til dem af jer, der sidder og bruger det, dem der har købt det fra, fra lentech.com fra Kurt, øh, som har lavet det, der er altså lige kommet en ny øh, version i dag, og jeg mener, I har fået sendt den ud. Jeg har bare ikke lige haft tid til at få den hentet ned, så øh, det I sidder og kigger på nu her, altså stadigvæk den gamle version. Der er kommet en ny version med en masse forbedringer. Til dem af der gerne vil have fingre i det stykke software her, så er det altså kurt fra det, der hedder lintec.com, hvor I kan købe det. Det er, det er ikke mig, der har lavet det, det er ikke mig, der servicerer det, men jeg er blevet rigtig glad for at bruge øh, værktøjet. Som I kan se her, så har vi på det danske marked vores FH-indeks, som ligger meget, meget lavt. og Hvis vi lige prøver at, at scrolle hen her, så kan vi jo se, at vi ved, at øh, cirka hver 13. uge har vi en bund, og cirka hver 13. uge har vi en top. Og så er det jo meget nærliggende, når vi har haft de fald, som vi har haft her i den senere tid, og lige prøve at kigge på, hvornår havde vi den seneste bund. Og det havde vi altså den 19. 6., og hvis vi prøver at tælle, så hedder det 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 uger siden. Teoretisk set så kunne vi godt få en vending nu. Det er set før, og billedet har i det hele taget været lidt mudret her det seneste halvårstid. Så det er ikke fordi, vi ikke kan få en vending nu. Men hvis vi holder os til øh, sådan de statistiske bølger i markedet, så er det cirka hver 13. uge. Det kan være 11 eller 12. Det kan også være 14 eller 15. Øh, men 9 er sådan lige underkanten, og det får mig til at tro, at der godt kan være sælgerpres et par uger endnu sammenholder vi det med modellerne her, så kan vi også se at vi ikke er nødvendigvis helt i bund, vi er ikke i fuldstændig oversolgt niveau heroppe, så vi er dog ved at være et sted, hvor jeg godt kunne fornemme, at der snart kommer lidt støtte ind i markedet. Hvis vi lige tegner en trendlinje her, så kan vi altså se, at vi har haft et område her, hvor vi har mødt støtte og støtte og støtte, og nu er vi altså dernede igen, godt nok med noget større kraft end sidst, men, men dog øh, alligevel, vi er ved at være i det her niveau. Bliver det niveau sådan lige over 59, 50. bliver det niveau brudt sådan markant her mandag og tirsdag, så er det svært at spå om, hvad der så skal ske, fordi i princippet er der flere forskellige scenarier her, og der er sikkert mange. Vi kan selvfølgelig fortsætte ned igennem, og så vil vi muligvis se sådan en bevægelse af det her nedad. Der er også muligheden, at vi selvfølgelig bare skal opad <coughs> for fuld skrue, den tror jeg ikke så meget på. Jeg tror måske lidt mere på sådan et scenarie, hvor vi kommer til at zigzagge lidt øh, den kommende tid. Men under alle omstændigheder så har der været god volatilitet i markedet. Så til dem af jer, der har fulgt mig på Facebook, så vil I vide, at det har været en ganske fornøjelig tid at daytrade i, i det at øh, det er, ved daytrading er det princippet ikke så afgørende, om vi skal op eller ned i markedet. Jeg prøver faktisk for så vidt muligt, sådan fra dag til dag, når jeg sidder daytrader i, i det tyske DAX og det amerikanske DAV, så prøver jeg så vidt muligt på ikke at have sådan en fuldstændig øh, færdigstøbt holdning til, om dagen skal ende oppe eller nede. Jeg prøver meget, meget på at følge de bevægelser, der er inden for dagen. Så når jeg sidder og snakker her om, at jeg tror, vi skal det ene eller det andet sted hen i et indeks, så kan det godt være, at jeg allerede mandag morgen handler fuldstændig modsat på et og på 5 minutters charts. Men det ved I dem af, der følger mig der. Der er jeg meget over på det, der hedder Danish Day Traders ind på, på Facebook og kommer med en masse kommentar der. Men i hvert fald, det danske marked, der kommer altså til at være en lidt mere sælgerpres på. Jeg ved ikke, med, altså, og det ved jo, at, at, ingen ved med garanti, men, men det kan være, at vi lige skal bounce lidt op herfra, men jeg tror altså, at vi kommer til i de nærmeste uger, og i hvert fald ikke se sådan, at man kan springe op. Det er mit bedste gæt. Det kan blive modbevist på mandag, hvis vi stiger med 8%, men, men mit bedste gæt er, at vi stadigvæk har lidt sælgerpres på i det danske marked. Godt, lad os komme videre til de andre i en fart. Vi har det norske marked. Det ser lidt ud som om i vores indikatorer, vi er ved at bunde ud. Øhm, vi er ikke helt nok i oversold til, at jeg sådan vil forvente en markant stigning op i det norske marked. Hvis vi kigger her, så kan vi også se, at øh, vi har brugt vores, øh, vores støtteniveau her, vi har brugt vores støtteniveau her, og nu er spørgsmålet så, om, om vi kan finde et naturligt støtteniveau i markedet. Muligvis skal vi ned omkring en 530 45 stykker. Øh, vi kan lige prøve at tage den på ugeplan her sådan der. Og der kan vi altså se, at det er sjældent, vi er sådan helt langt nede i det oversolgte, men det kunne godt se ud til, at vi i det norske marked har lidt mere nedtur i vente. Det vi kan se ved det norske marked, nu sagde jeg, at det danske marked, der, havde vi, der var vi tilbage til omkring midt marts. Hvis vi kigger på det niveau, vi er i nu i det norske marked, så er vi altså henne til sådan ret præcis det niveau, vi startede året i. Og det vil sige, at det norske marked er meget, meget tæt på at, at være i nul. Har man kun været in investeret i det norske marked her øh, i år i 2015, så vil man, hvis man har ret meget mere end 0% i forretning af, af sit afkast, have klaret sig bedre end markedet. Og det er øh, ovenikøbet selv at, at det norske marked også har været rigtig højt over, men det har været sådan lidt anderledes behandlet øh, end det danske marked, fordi der er så meget olieindustri, blandt andet i Norge hvis vi lige kigger på det norske indeks herover, så kan vi igen se, at vi er meget langt nede, hvis vi lige prøver at skifte over. det er måske ikke engang nødvendigt. Vi har vores FH-indeks her. Gennemsnitsaktien nærmer sig altså 10% under det 50-dages glidende gennemsnit, hvilket er ganske lavt. Sidst vi så det, var det faktisk i oktober sidste år. Og det gør selvfølgelig, at der på et eller andet tidspunkt er en del, der begynder at sige, kan jeg vide, om det ikke var ved at være tid til lidt optur. Så det var ikke så længe igen, men hvis vi lige prøver at kigge her igen, hvornår havde vi den seneste bund, så havde vi den altså her tilbage, nu skal vi se om vi kan finde den, den 19. 6., og det vil sige 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 uger, ligesom ved det danske, og det betyder altså, at der kan godt være et par uger mere, i hvert fald med noget salgspres. Det bliver spændende at se, hvad der, hvad der sker under alle omstændigheder her den kommende tid. Med far for at gentage mig selv, så ser vi faktisk nøjagtigt det samme ved det svenske marked, har brudt ned under støtteniveauerne, er tilbage til faktisk det niveau, vi startede året i, og, og også var tilbage i, det, i december i store træk, der kan vi finde det niveau, som, som vi er i nu lige under de 1500. Så det svenske marked, som også har haft en fantastisk optur, har altså fået nogle stry her de seneste måneder. Og igen så kan vi se, at vores cyklusmodellen her faktisk laver nogle ganske gode calls på, hvornår vi i hvert fald ikke nødvendigvis skal have et komplet krak, men skal til at være noget forsigtige med at investere i aktier. Der vil vi helst ned i, i, det oversolgte niveau, hvor før vi skal til at finde de gode handler. På ugeplanen kan vi lige kigge på den også, bare lige for god ordens skyld, og der kan vi altså se, at den også er forholdsvis langt fra at blive oversolgt, så det kunne godt antyde, at der var lidt mere nedtur i den for det svenske marked. Godt, Herover kan vi selvfølgelig se mere eller mindre samme billede, samme dato, og cyklusen viser, der kunne godt være mere nedtur. Det lyder som lidt en, en dårlig kopi, jeg siger ved alle markederne, men, men vi er altså ved at være der, hvor vi har haft noget af den nedtur, som jeg spåede for et par uger siden, og det er meget, meget svært at sige, fordi det er sådan nogle helt øh, statistiske modeller, det her, der siger, at cirka hver 13. uge skal vi have en bund, og cirka hver 13. uge skal vi have en top, men... Det kan altså variere meget. Som jeg har sagt tidligere, så har jeg set bunde allerede efter 8-9 uger, og jeg har også set nogen, der har en vente på sig en 16-17-18 uger. Så det er sådan, og sådan er det jo med statistik. Det kan være svært at, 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 at tage et enkelt eksempel ud. Men min bedste vurdering er, at der er lidt mere pres på. Skønt, jeg fornemmer, at øh, blandt andet uroen fra Kina, sådan den stille og rolig er ved og øh, ikke nødvendigvis æbbe ud, fordi de har stadigvæk gigantiske problemer. Men det er jo ikke så meget de enkelte landes problemer, vi kigger på her. Det er mere, hvordan forholder investorerne sig til dem. Og der er det som om, og det er bare sådan en, en lidt mavefornemmelse, jeg har, når jeg sidder og kigger på min indeks, der har jeg lidt en fornemmelse af, at vi nok er ved at være der, hvor Øhm, jeg vil ikke sige, at vi er blevet immune over for dårlige nyheder, men rigtig meget af usikkerheden er priset ind i de fald, vi har set. Og der skal altså noget, fornemmer jeg, rigtig, rigtig slemt til øh, i den kommende tid, i hvert fald fra den kant før vi ligesom kan sige, at øh, vi øh, får nogle, nogle ligesom massive fald igen. Hvis vi kigger bare lige ganske kort rundt, øh, ellers så har vi det tyske DAX her, øh, og det slutter jo lige over de 10.000, øh, hvilket er sådan et, et rundt tal, som rigtig mange sidder og kigger efter. Vi har en tidligere top her i samme niveau, som vi stødte imod her i, i december måned. Så de 10.000 vil være sådan en, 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 ret massiv en, hvis den, blev, hvis den blev brudt kraftigt. Det er svært at sige helt, hvordan det, kommer til at forholde sig. Jeg vil sidde og helt klar på daytrading-testerne, når, når vi starter den nye uge her. Men igen, så ser vi lidt samme billede fra cykluserne her, der hedder, at vi er så altså væk stadigvæk på vej nedad. Og i Tyskland ser det i hvert fald her på ugechartet ikke umiddelbart ud til, at der sådan er en vending lige undervejs. Så det kunne godt blive lidt, lidt interessant og noget volatil, hvis, hvis den sparker videre nedad her i den kommende uge. Det er i hvert fald noget, der vil få øjnene op hos rigtig mange folk rundt omkring i verden. Til sidst, S&P 500 har, jeg ved ikke om jeg tør at sige, langt om længe, fordi øh, nu er det også lige på ugeplanen, vi kigger her, vi kan lige tage den på, tilbage på dagsplan. Jeg har længe sagt, at det var bare sådan et sidevært øh, lever på stegs marked, det her, hvor det var svært helt at blive klog på, hvad det ville. Men jeg skal da love for, at i hvert fald den første kanal kanalbund her er blevet brudt, det er en kanal, der er så tydelig, at den ser for øje på. Vi kan lige tage den her, sådan der. Nu ved jeg godt, der er rigtig mange farvede streger her, og jeg skal nok lige sørge for, for at få ryddet lidt op i det til de kommende videoer. Men i hvert fald den første kanalbund er brudt her. Så er der sådan en, en sekundær, der ligger hernede, øh, hvor den også har kørt lidt om, og der hviler den altså lige nu og har under de 2.000 øh... Jeg har hørt rigtig mange kloge mennesker. Jeg sidder der og scanner medierne for alle mulige meninger, og nogle gange er det til at blive helt skør i hovedet af at høre på, hvad alle de her kloge folk, de mener. Der er alt lige fra folk, der mener, at vi skal 20 mere ned, til nogen, der mener, at det her det var bare lige en mediestorm i glasvand, og nu retter det hele sig, og selvfølgelig skal vi videre op Det, der er det pussy, det er, at vi ser faktisk, at der er kommet nogle ganske fornuftige regnskabstal rundt omkring. Der er bare ikke kommet så meget stigninger på dem. Vi så det jo blandt andet ved Vestas her i Danmark, hvor folk til stor frustration kunne se. et, øh, Fornemmer jeg egentlig et, et, et øh, godt regnskab, der blev veltaget imod, hvor efter kursen så faldt. Og øh, det, som jeg jo handler meget på, og som jeg har snakket meget om tidligere, det er, at jeg handler ikke så meget på den reelle nyhed. Det vil sige, at jeg kunne aldrig finde på at handle på øh, Vestas regnskab. Men jeg kunne godt finde på at handle på, hvordan folk reagerer på det. Og når man ser selv gode regnskaber komme ud og så markedet det reagerer ret kraftigt nedad, så fortæller det mig ikke nødvendigvis en historie om, at alt skal til at krakke, men i hvert fald en historie om, at det er et meget, meget nervøst marked, og at der sidder mange klar på tasterne til at sælge ud, selv ved de mindste stigninger. Og det betyder altså, at vi i flere indeksene godt kan se bryde brud ned igennem en støtte, og så begynder køberne stille og roligt at samle op og tænke, nu har jeg, kan jeg få en god deal her, nu den billige mål på nøgletal osv. Og, og så ryger vi igennem bunden igen, fordi der sidder nogen bare og venter på lidt højere priser, før de kan skyde deres aktier af. Og før der nu er nogen af jer, der begynder at sige, Ja ja, men øh, de tjener jo stadigvæk gode penge virksomhederne, så nu tror vi simpelthen ikke på, at de kan falde mere. Så skal jeg altså bare lige huske på, at øh, det oplevede jeg tilbage i 2007-8 stykker. Jeg har sådan et eksempel, som jeg har lavet en masse udklip omkring, hvor jeg har taget mediernes og eksperternes udtalelser om den danske bank. I kurs 220, der var faldet fra, jeg tror det var 240 til 220. I kurs 220, der var det simpelthen månedens øh, kub. Det var ren og skær røveri ved højlyst af, man kunne få den så billigt. Så faldt den til kurs 190, og nu er det årets kub, øh, blev der nævnt i medierne. Så faldt den ned til 150, og nu øh, stod øh, analytikerne på nakken af hinanden for at fortælle, at det at kunne få Danske Bank til kurs 150, det var et kub ud over alle grænser. Det var årtiets kub. Skøn jeg så at låne alt, hvad I kan, og købe Danske Bank-aktier. Og sådan fortsatte det faktisk ned til var det omkring kurs 30, hvor at der så var nogle analytikere, der begyndte at blive noget nervøse og så sige, nu kunne det godt være, at I skulle begynde at sælge Danske Bank, hvorefter den selvfølgelig begyndte at stige øh, og har gjort det næsten i siden. Så det er bare lige for at sige, at jeg, ikke, jeg vil ikke sammenligne den nuværende situation med 2007 stykker, så slemt tror jeg ikke det er. Men pas lige på med at ryge i den fælde, der hedder at vi er stensikkert i et bullmarked, og det hele det fortsætter opad, og nu, det her det er bare lige en korrektion, så nu køber vi massivt op. Det er det de fleste gange, og så en gang imellem er det det pludselig ikke. Så sørg for at have jeres strategi parat, så I ved præcis, hvorfor I går ind, hvorfor I går ud, hvor meget I går ind med, og sørg for at have en exit-strategi ikke nødvendigvis stop loss, der er defineret af bestemte ting. I bestemmer selvfølgelig fuldstændig selv, men lad være med at sidde og sige, nu investerer jeg i en aktie, jeg er swing trader, jeg er inde i en 2, 3, 5 dage i gangen, jeg er en kortsigtet trader, og så går handen pludselig imod jer, og pludselig ændrer I jeres kortsigtede trade til en langsigtet trade, fordi den skal jo nok komme igen den her. Det er den første fejl. Den anden fejl er, hvis man så tænker, jeg tror lige, at jeg smider en portion penge mere i denne her, fordi så er min indkøbspris lavere. Det kan man gøre nogle gange, og lige pludselig er ens kapital væk. Hvis ikke I ikke har set den, så kan jeg anbefale at gå ind på min YouTube-kanal, eller ind på min hjemmeside, og se den video, der hedder Casino-fælden. Så vil I se lidt om, hvor farligt det er, og hvor hurtigt man kan tabe alle sine penge, hvis man går ind i det, man kalder to average down, altså at, at sænke gennemsnittet ved at købe flere og flere ting op til en lavere og lavere pris. Det er en rigtig, rigtig farlig kunstart. Den går godt et stykke tid, pludselig går den ikke godt længere, og så har I ikke flere penge. Nå, det var en lille advarsel herfra, og det var ikke for at male fanden på væggen, for jeg tror i bund og grund ikke, at vi får det helt store krak lige nu. Men det er bare lige for at sige, at der er ingen, der ved det. Jeg ved det ikke. Analytikerne ved det ikke. Uanset om de så har taget 100 års økonomiske uddannelser, så ved de det med garanti ikke. Så kig på jeres chart. Lyt selvfølgelig til de kloge mennesker. Det tager I ikke skade af. Men sørg for for pokker og uddanne, så I kan tage jeres egne øh, velbegrundede valg. Sørg for at have en strategi, så kan det ikke gå helt galt. Det var alt for nu. Jeg skal lige sige, at jeg havde faktisk en plan om i denne her video også at give et par eksempler på mulige købskandidater. Problemet var bare, at jeg kunne ikke rigtig finde nogen. Øh, der er rigtig meget, der er faldet, der er rigtig mange, der vil sige, at der er masser af aktier, der er billige, der har høj værdi. Men lige præcis til den måde, jeg investerer på, jeg har ikke noget måde at købe aktier, der er faldet, men de skal have vist en eller anden form for bund, og skal ligesom antyde, at de er på vej opad. Og der kunne jeg altså ikke rigtig finde nogen af de aktier, som jeg normalt kigger efter i mit univers, øh, hvor jeg tænkte, wow, den her den ser søm ud, som om den er på vej til at vende så hvis der dukker nogen op og det gør der formentlig i løbet af den næste 1-2 uger så skal jeg rigtig gerne informere jer om det måske lave en lille video om det men ellers så kan I følge det ud på Facebook i hvert fald ellers så må I have rigtig god investeringsløs derude pas godt på jeres penge det er et svært marked ha' god aften